Battler vi nu, eller hvad? Ja. Lad os filme med ham herovre. Hvem skal vi filme? Rasmus? Ja. Det rører lige på YouTube. De levende legende. Mit, det rører direkte på YouTube. Det er på YouTube lige nu. Jamie. Du snøver for duerne med, drenge. Nå, kan du lave lidt også med film? Så kunne du altid være... Kan du ikke det? Så er det lys i... Ja, hvad fanden? Blinde. Du får røde øjne. Hvad siger du, Green Bay? Husk nu at slå de røde øjne fra. Det kan man jo i gamle dage på mit kamera. Ikke Så når de til røde Green øjne fra. Green Bay Packers. Ikke når til Green også med has. Så man skal jo has. Ikke i dag. Det er sgu på. Ingen idé. Hairbacken. Her bag. Skal vælge en i VU og drikke nogle farvel? Gratis øl i VU. Gratis øl. Hvad kan du? V, fordi far Det siger kan være øl. Ja, så bliver jeg så gammel, at jeg ikke kan smide ud VU. Du vil have mad? Vi stemmer på et Du vil godt have VU. mad, jo. Det kan jeg. Også det. Hvad laver du af mad? Hvordan går det med inderne? Vil du vise, fra Højbyskoven. vil du vise, hvad du laver? Ja, det vil jeg gerne. Hvor er vi hen? 6 stuer, og finessen, det er jo en hemmelig opskrift, men bacon omkring, og persille ind i, og en tine på. Oj. Så er der god sovs bagefter, håber vi. Med Skal vi ikke hjælp indbrænde sovs? på vennerne. Ja. Så længe det bobler, så er det ikke brændt på. Hvad med havle? Var der mange? Hvor mange havl er der på mand? Vi bruger blyhavl. Blyhavl. Mange havl på mand. Tandlægeregning skal selv betale. Godt. Så I love